Man kommer jo hurtigt til rigtig smuk natur i Danmark. Man behøver jo virkelig køre særlig langt fra København. Og hvis det pisser ned, eller man synes, at campingpladsen er nederen, så pakker du sammen igen, og så kører du videre og finder en ny campingplads. Så det er bare vildt rart at have den fleksibilitet, specielt når man har børn. Jeg glæder mig virkelig til, at Kyla er lidt ældre, og måske også har en lillebror og lillesøster, hvor de virkelig kan få udnyttet det maksimale af campingpladserne, for de er bygget til børn. Mens man får slået forteltet op, så er børnene fundet vennerne, ikke? På en campingplads er der jo legepladser, og der er strand, der er tit også en swimmingpool og sådan noget, ikke? Der er ligesom det hele, og der er mange muligheder. Det man skal være opmærksom på, det er ligesom priserne, hvis man gerne vil køre langt i forhold til benzin, fordi bilen bruger mere. Vejafgifterne er også dyre, når man har trailer på eller campingvogn på. Så det kan godt koste lidt, men alt det får man indhentet i, altså versus hotelpriserne, når man kommer på campingpladsen. En gennemsnitlig pladspris for 2 voksne og 2 børn i Europa er omkring 300-350 kroner per nat, med strøm og bil og alt det her. Så det er virkelig billigt i forhold til de 1.500-2.000 kroner hotellerne tager i højsæsonen. Så man kommer helt klart længere for pengene på en campingferie. Og så synes jeg bare, at det er mere afslappet, da det er mindre sådan stressende. Så har vi valgt at leje en campingvogn i år, for ligesom at finde ud af, hvad er det for nogle behov, vi har. Så jeg tror, vores plan er, at når vi ligesom er færdige med den her sommer, så vil vi næste år begynde at kigge på, okay, kan vi spare op til noget udbetaling, og så simpelthen bare tage et lån og få, hvis vi er ude i at købe noget større.